så er vi tilbage med mere Mindsea svamp. Lækkert. Ja, det er sådan noget, man godt kunne blive afhængig af. Det er sådan noget, man godt kunne... Det er sådan noget, der er til stoffer. Man starter igen lige efter, man er stoppet. Fuldstændig det samme, mand. Fuldstændig. Emil, værsgo. Emil, kom så. Emil, kom nu, værsgo. Kan du godt dræbe zombier, selvom du er død? Emil, kom i gang, kom så. Du skal holde vejret 10 sekunder først. Det er træls, Emil. Ja, du skal sidde inde i kameraet. Sorry. Jeg glæder mig ikke til det mig. Er det sjovt. Fuck! Look at this! Fuck. Emil, hvad vil du gøre, hvis du dør for mig igen? Så skal du gøre det igen. Nej. Det bliver ikke særlig sjovt her. Så ligger jeg nok på gulvet og... Det lyder som en eller anden ko, der er ved at øl. Vi er faktisk ikke sådan mega langt væk fra hinanden. Kun et par 600 blocks. Altså, det er jo ingenting. Vi skal sammen alle sammen. Altså, det her det er sådan noget survival games, lige til jer, der ikke ved noget om det her spil, så er det sådan et survival spil. Hvor man sådan skal overleve. Så lang tid så overhovedet muligt. Og mig og Emil, vi har lavet noget, hvis at når vi dør, så skal vi holde vejret i 10 sekunder. Og bagefter så skal vi drikke af vores sorte. Og det er så enormt hardcore. Det er virkelig svært. Det kan godt være, at det lyder let, men det er det ikke. Jeg har ikke prøvet det, men det har Emil.
det er altså fordi vi er spasser. Shit. Friendly. Du skal lige skrive friendly til dem eller et eller andet. Jeg holder bare sådan her. Så opdager de sikkert, jeg er friendly. We're gonna get him. Nej. Come on. Nej. Okay, er I klar? Hello, my nigga. Hvad så? Er det svært? Kom igen, Jeg glæder mig til at dø. Gør du det? Skal vi getting it? Emil, din far sover. Hvad hedder han? Hey, IQ Miller. Ringer Jesper? Ja, Jesper. Hvad? Ja, Jesper ringede. Prøv at se, hvordan Jon jeg startede i byen. Fuck, hvor sweet. Det er sweet, det der. Men I må faktisk gerne skrive, hvordan man skal bruge dit eget finde og bookshelfes til alt det der, hvis I ved det. Ja, hvis I ved det, så må jeg gerne sige det. Eller skrive det. Ja, skriv det. Eller fuck mig, nu kalder jeg det. Eller lave en video med det. Eller 2, eller 4, eller 7. Og del den med mig. Eller nævne Emils navn i beskrivelsen. Så kommer til at kunne se det. Men vi sætter desværre ikke i description. Desværre. Nej, det gør vi ikke. Det har vi ikke tid til. Det gider vi ikke. Det er alt for hårdt. Det er for hårdt. Fuck, jeg vil have zombier. Jeg kan se en... Jeg kan se en gedeprut. Noget, en gedebrus. Elsker du ikke også bare at slikke dem, Emil? Jeg elsker at slikke gedeprutter. Det smager så dejligt prut. Stoffer. Oh my god! Seriøst. Lad nu lige os andre få nogle chests, ikke også? Fæk. Altså, jeg er på team med en, ikke også? Han lader ikke os andre få nogle chests. Har han ikke? Det det er amazing. Okay, der er ikke så lang tid tilbage i videoen. Jeg har fået. Nej, jeg tror min svær her. Du kan ikke droppe starttusen. Men prøv at se, jeg har fået sådan noget. Prøv at se, jeg har fået sådan noget durability, så kan jeg se, hvor meget durability der er tilbage. Så jeg kan slå med det 31 gange til. Det er bare F3H, tror jeg det var. F3H. Hey Lars og Lars Ine. Fine fans. Hey, venner! Jamen, tror jeg ingen venner. Jeg har to venner. Se, det er mine venner. Jonas. Det er mine venner. Det er mere end en. Ja, det ved jeg godt. Du er ikke min ven. Jo. Du er min bedste ven, det har du været lige siden. Nu skal du begynde at tage stoffer. Det har du været lige siden, at du begynder at tage stoffer. 3, 3, 5. 3, 3, 5. Nå, vi ses, folkens. Farvel. Nå ja. Ja, vi ses. Peace. What?